Jeg vil fortælle lidt om psykiatri her i huset, og det er måske ejendommeligt for nogen at vide, at psykiatri og filosofi samarbejder her. Men problemet for psykiatri er, at vi beskæftiger os til syvende og sidst med patienternes oplevelser, hvordan de føler, hvad de oplever, hvordan de oplever det, hvad de tænker og sådan noget. Alle disse fænomener er bevidsthedsfænomener, og psykiatri har ikke et apparat til at beskrive bevidsthed. Altså, vi kan forske i, hvad der ligger til grund for bevidsthed som biologisk proces, men selve beskrivelsen af oplevelsen har vi ikke nogen begrebsramme for. Og det er på den måde, at især fænomenologi er behjælpelig, fordi fænomenologi har beskæftiget sig med menneskelig bevidsthed siden sin start. En af de ting, som vi fokuserer på, er skizofreni. Jeg har været aktiv i skizofreniforskning igennem mange år, og man kan sige, at vi har ikke fundet årsagen til skizofreni. Men en af de ting, som vi har fundet, er, at vi mener, at en af de grundlæggende forstyrrelser ved skizofreni er faktisk en form for bevidsthedsforstyrrelse. Forstået på den måde, at den gængse, naturlige måde, vi har, når vi oplever verden på, det vil sige, at vi ser verden i første persons perspektiv, og vi føler os selv som en, hvad skal man sige, reel, virkelig subjekt, der oplever det hele. Denne fornemmelse kan hos nogle patienter blive truet, blive ustabil, blive forstyrret, således at det kan give anledning til en kaskade af andre oplevelser, der kan være angstvækkende, og patienter ikke alene danner forklaringer, og deres symptomatologi udvikler sig på den måde. Så vi mener, at det er en ganske central aspekt af skizofreni, og vi har påvist det ved adskillige empiriske, altså almindelige psykiatriske undersøgelser. Vi fortsætter i den retning. Vi har udviklet et spørgeskema, som tillader klinikeren at opfange disse fænomener. Og dette spørgeskema er nu oversat til 9 forskellige sprog. Og vores arbejde har tiltrukket sig temmelig meget udenlandsk interesse.